Hvorfor er det, I har valgt studiet her i jord? Må jeg starte? Jeg vil bare gerne læse nogle bøger. Du vil gerne læse bøger, siger du? Okay. Altså HIU er jo studiet, har jeg hørt, hvor at folk også behøver sig, hvis ikke sige mere. 60.000 kroner. Hvad siger du? Jeg siger... Hvorfor er det, du har valgt at læse på HIU-studiet? Det er meget simpelt, ikke? HA, det er for ligesom at repræsentere klubben, ikke? Det er klubben hele vejen. Det er blod ind, det er blod ud, og jeg er klubben hele vejen. Jeg startede jo selvfølgelig, fordi min søde kæreste interesserer sig meget for jura. Jeg interesserer mig meget for økonomi, og vi er et par. Vi kan ikke gå for hinanden, så selvfølgelig skal vi være sammen. Jura og økonomi på en gang, det er jo perfekt. Jamen, det er slet ikke til diskussion. Så da vi fandt ud af, at der var noget, der havde begge ting, jamen, så var det jo det eneste, vi kunne tage. Ja, undskyld, Fatima. Jeg skal lige spørge dig til at starte med, hvorfor Prøv lige vent lidt. Hvor er ham den anden? Den anden? Der skal sidde lige der. Undskyld, var det jo møv og slangen gik i stykker, lort over det hele. Er det lort, det der? Lort? Det er pænt. Ligesom i dit hoved. Lort over det hele, mand. Det er stadig pænt. Så skal jeg lige høre dig, Christina. Gør du det for andet end pengene? Andet end penge? Det spørgsmål forstår jeg ikke helt. Jeg forstår det godt. Og jeg vil sige, at pengene er en sidegevinst. Økonomi og jura på én gang. Og så skal jeg bare læse en masse bøger. Så der kan lidt godt være ærlig at sige, Daddy han sagde, som er, nu lukker jeg sgu for de cash der, til Konstantin og Stella, ikke? Så den eneste mulighed var ligesom, at vi gik ind og fandt ud af, hvor man kunne tjene de vildeste penge, ikke? Og så selvfølgelig på hvor jord. Nu siger du klub. Hvad for en klub snakker vi om der? Jeg er medlem i en motorcykelklub. Det hedder Hells Angels. Og sådan er det. Altså, ikke mere pis. Jeg gider ikke snakke mere om det. Nu har vi haft mange gode år i USA, ikke? Vi har lavet sådan en god virksomhed. Vi tænkte altid tilbage den til, der sådan lidt, okay, hvad har folk altid brug for? Altså når man skal sidde og skrive lort, og nogen skriver manuskripter og sådan noget fint, så skal det kraftedeme bruge papir. Og der har lavet papyrus. Det ser jeg kraftedeme godt over i USA. Jeg var sindssygt, de bruger meget papir. Der sidder lidt ting og sådan noget notepapir, ikke? Det bliver fucking sindssygt. Og ikke bare det. Altså, når man kom fra gymnasiet, så var der bare så mange muligheder. Og jeg stod bare sådan lidt og tænkte, hvor tjener man flest penge? Hvor er de lækkerste fyre? Prøv lige klart lidt, kom ind. Så tænkte jeg sådan lidt, jeg vil gerne have noget jura. Jeg vil gerne have noget økonomi. Jeg vil gerne have et sted, jeg kan bruge mig selv, fordi jeg har mange gode forser, som man ellers ikke får brugt andre steder. Så skal jeg lige høre dig, Geo. Din baggrund, hvordan forholder det sig? Lad mig. Den er en længere. Lademand? Lagmag. Okay. Bundemag. Og med en gris. Hvor mange penge kommer jeg til at tjene, når jeg er færdig? Det vil jeg egentlig også gerne høre. Undskyld, her studievejleder. Jeg er snart træt af de spørgsmål. Hvornår får vi noget viden? Hvad? Hvorfor er det, I har valgt at søge ind på HIU? Vil du starte? Nej? Ja, okay. Jeg er pizzabager, som I nok kan se. Og så lærte jeg lidt om det der virksomhedsprofit. Hvor man lærer at sælge sine produkter, du ved.
Og så startede jeg en pizzabiks på Frederiksberg, du ved. Jeg fik ligesom også at vide, det var der, jeg ligesom ville tjene mine penge. Nu har jeg egentlig haft de penge, jeg gerne ville. For eksempel til mine halskæder. Skal du faktisk køre noget sjovt med den her halskæde? Altså, jeg er blevet lidt blær, jeg har fået halskæder til 100.000, 200.000, 1 million deromkring. Men den her, ikke? Det er faktisk Beyoncé, som har brugt den til Jay-Z. Til noget rigtig hygge. Hvad med sådan noget som konkurrence? Hvordan ser I på det? Parodiner? Konkurrence. Altså hvad for noget konkurrence? Det vil jeg heller ikke være. Konkurrence fra andre med firmaer og andre på studiet og... Det er jo ligegyldigt. Altså jeg køber jo aktierne i deres firma. Altså... Så jeg er ikke bekymret for, at der er andre, der ligger sig på samme marked som jer? Nej. Hvorfor? Hvad skal du lave der? Der tror du ny, var. Jeg kan også prøve at købe aktier, ligesom Kasper og Jesper. Jeg er ikke million, altså. Hvad fanden tror du det er? Der er 2 markeder der også. Og de... Altså, helt ærligt, det var fordi, jeg tænkte, dem for CBS-fyrene, de forstår det vigtige i livet. De forstår udseende, appearance. Og udseende. Du må ikke glemme udseende. Undskyld, det er rigtigt. Der er så mange unge fyre, der kigger efter Lise. Og de kører i deres hurtige biler, de spiller så smart, de drikker hver weekend. Men vi er jo heller ikke virke. Det er jo ikke noget for os. Vi ved godt, at vi ikke har brug for andre, så vi er jo heller ikke deltaget i det der rustur og så videre. Vi kan ikke simpelthen ikke se pointen i det. Vi har jo nok i Vi har hinanden os. og kærlighed. Hvad var det sagde? Virksomhedsprofit. Ja, det er korrekt. Og virksomhedsprofit. Ja, Og virksomhedsprofit, det er vigtigt. Ja. Og det bakker Døf også op om. Det gør det virkelig. Altså, de er virkelig gode. Ja, I er nødt at købe pizza en gang imellem. Ja. Det er du i hvert fald. Du kender mig. Nummer 16. Ja. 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 Hvad er der på sådan en nummer 16? Nummer 16. Det er med... Det er den med laksetun. Nå, jeg tror på pepperoni ananas, men okay. Fair nok. Det er det, jeg plejer at lave. Nej. Nå, okay. Er det sådan noget, hvor I kører fritid ude på bakken, eller? Jeg tror godt, du ved, hvad det er. Altså, hvis der er flere dumme, smarte spørgsmål, så mister du tænderne. Stille og roligt igen. Hvad er det for en bøger, du skal læse? Indtil videre har jeg læst en, der hedder Microeconomics med Leslie Christensen. Den synes jeg var sindssygt god, så jeg håber på noget i samme retning. Og så skal vi selvfølgelig have noget jura indover. Hvad med dig, Christina? Du har ikke tænkt dig at selv skulle gå videre med noget? Gå videre med noget? Fint! Og ud til gris. Og så går han bare ud til grisene. Ej. Han er ikke på den. Altså, Så undskyld, har du flere spørgsmål, fordi vi vil virkelig gerne hjem nu? jeg synes, det her er ret ubehageligt. Fordi det er virkelig ikke Kan vi godt gå hjem? Ja. Jeg tror også, vi lukker sammen for i dag. Kan det lide, hvad du vil? Så kan det lide, hvad du vil. Men jeg kan godt lide at gå til bunden. Det lyder fornuftigt. Kunne I finde en mere nedringer, tror jeg? Ja. Ja. Altså, ja, selvfølgelig. Jeg skal bare spørge min mor, inden jeg tog afsted. Okay. Hvad skal tvillingerne hedde? Altså lige nu så står det mellem... Conny og Andrea. Djøf, de kan godt lide den der med laksetun. Når man ligesom havde næsen i bogen, så var det i hvert fald ikke for at læse, vel?
simpelthen sindssygt. Hvad fanden griner du af? Det er lidt ligesom dig, dit hoved. Okay, det kunne jeg simpelthen ikke